Der bliver ikke noget VL-døgn i år. Der bliver noget helt andet. Der bliver faktisk en mulighed for, at vi ikke bare mødes en 600-800 VL-medlemmer til døgnet, men alle VL-medlemmer er inviteret gratis med til vores virtuelle VL-døgn, som også foregår den 4. juni, hvor I har sat kryds i kalenderen i forvejen. Så jeg vil bare sige, kom alligevel med til VL-døgn i år, bare på en virtuel form. Det er den 4. juni, og meld jer til på det link, som I får tilsendt. På gensyn. We have to make sure that the company is really fit for the future. China has an advantage because it doesn't have to worry about these sort of pesky civil liberty debates. It's about dealing with that there will be a demand side in 2035 that is 40% higher for demand for electricity. We have to solve the problems of unemployment, the lack of trust in governments, really to be able to unlock the potential of the youth. At verden og at verdensøkonomien står over for enorme forandringer, det vidste vi også for et par måneder siden. Men hvor hurtigt de forandringer kan komme, og hvor vidtrækkende de kan vise sig at være, det ved vi noget om nu, vi ikke anede. Spørgsmålet er så, hvor permanente de forandringer viser sig at være, og hvordan man ikke bare kan indrette sig på udviklingen, men være med til at skabe den. Og de spørgsmål, dem stiller vi 4. juni.